Jeg kunne faktisk, at jeg kom til Danmark, så blev jeg interesseret for de her kontaktbøger. Og jeg tænkte, hvad fuck er det her for noget? Og det er jo inden Aula og Intra, og jeg skal komme efter dig, ikke? Og jeg fik også sådan en kontaktbøger. Jeg havde også de der. Men jeg var sådan en rigtig bødel, så jeg havde kontaktbøger i flertal. Og så min mor, hun fandt nogle af de gamle frem til mig. Og så sagde hun til mig, tag den med til de stand-up. Læs den højt. Og siger, mor, jeg blev taget af kommunen. Men er frisk på at høre nogen af dem? Okay, jeg tager nu med. Okay. Og jeg lykker for, at det her det er rigtigt. Det er den første besked, jeg får. Kære Reds mor. Red har igen lavet problemer. Han er kastet med borde, stole og stylter. Du bed snakke med ham omkring dette. Så har min mor skrevet der. Salam alaikum, Nils. Jeg har snakket med Ræk, og jeg har tæsket ham med sko og bælte. Det her, det er sindssygt. Det fortsætter, mine damer og herrer. Og det er igen Nils, der skriver det her. Nils er superbror nu. Han skriver det her. Kære Ræks mor. Ræk dukker op for sent til undervisningen. Og han er generelt svært ved at overholde vores tidspunkter. Og lyk for, så har mor skrevet det her. Salam alaikum, Nils. Ræt kommer til arabertid. Hun har skrevet det her. Han er ligesom DSB. Han er ikke til at stole på. Han kommer aldrig til tiden. Jeg vil gerne slippe af med ham, men jeg har lært at leve med ham. Og så er der den her. Den er meget interessant. Igen, det er Niels. Niels er på det her tidspunkt blevet et familiemedlem. Han skriver der. Kære Reds mor. Red driller de andre elever i klassen. Men han er rigtig svært ved at tage imod kritik selv. Du beder snakke med ham omkring dette. Og løb for, så er mor skriver det her. Salam alaikum, Niels. Du skal slappe af og klappe geder. Så slutter han af med det her. Jeg har sagt til Ræk, han skal ikke kaste med sten, når han selv bor i et asylcenter.